Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har fået en kasse hjem. Og inden af kassen, jeg har lige åbnet den, for den set ud. Der har jeg fået sådan en her. Det er en læderhosen til rollespil. Jeg var i tvivl om jeg kunne passe den, men det tror jeg sgu ikke jeg kan. Eller det tror jeg sgu jeg kan, hvad det. Hvor jeg sagtens faktisk jeg kan. Den her skal selvfølgelig måske ud til den største hul. Det er fordi jeg manglede nemlig, også i det hele taget til låneudstyr, men jeg manglede et sæt rustning, jeg ikke selv kunne passe. Og jeg synes, det var lidt for dyrt at give, 800 kroner på farvecigarer. Så gik jeg først på Temu for at se, de havde noget, der så fedt ud. Det har de selvfølgelig, men når man ser på billederne, så er det heller ikke så fedt igen. Så Temu handler om respekt, altså. Handel ordentligt. Fordi jeg bliver irriteret, hvis I køber noget, som egentlig er noget lort. Og glæder jer. Jeg kan måske gå ved at den faktisk gør lidt længere ud. Altså. Så hvis man spiller op, så fungerer det sgu meget fint. Ja, det fungerer da meget fint. Den er jeg da glad for. Og den anden ting, jeg fik med, er 450 kroner. Det er med fragt, eller mærke. 2 omskæld. Det er lidt irriterende med det lys, der er herinde, men sådan 2 omskæld her fik jeg med. De fungerer dejligt fint til, at man kan tage her, lægge på, sætter herind, og så spænder man. Så kan du så også spænde den her. Og så kan man jo altid sætte dem ordentligt efterfølgende. De fungerer dejligt fint. Og så når jeg er begge to på, også, så får jeg et ekstra liv. Det kan godt være, at man måske skal spændes en tand mere, men så kan jeg også godt. De er ganske fine til rollespil. Kan jeg lige smide mig herover i. Sådan der. Så er parmskiller til rollespil. Ganske fint. God kvalitet. Det var det, jeg havde for i dag. Tak fordi I så med. Næste gang så prøver jeg at finde et lidt bedre sted at filme, så det bliver lidt bedre kvalitet. Og det bliver en video fra Temu. Højst sandsynligt her på mandag. Tak fordi I så med. Hej!